Hej alle sammen, og velkommen til Gør det selv idéer. I dag skal vi så prøve noget helt nyt. Her kan du se de små garnnoller. De hedder Rikurumi. Og her kan du se alle de flotte farveovergange. Der er brun, lilla, gul, alle mulige forskellige farver. Det er altså de garn, vi skal bruge i dag. Det er fra Rico Design. Det er virkelig mit yndlingsmærke. Og her kan du se, at jeg har to forskellige versioner med forskellige farver. Den til højre, som du kan se, er lidt mørkere i farven. Nå, men lad os se, hvad der står på mærketten. Den er egnet til 3,4 mm strikkepind eller hæklenål. 50 gram, 115 meter, og det er 100% bomuld. Og her har jeg mine tre hæklenåle. Det er bare nogle forskellige, jeg vil prøve. Og det er mest fordi, det er noget nyt garn, jeg ikke har prøvet før. Men der er vist ikke rigtig noget andet vigtigt her på mærketten. Men jeg synes, mærketten er meget, meget flot. Nå, men lad os bare se at komme i gang. Den anden her, det er farve nummer 21. Men ellers er det det samme med undtagelse af, den anden hedder nummer 23 for farven. Og her kan du se de forskellige farver. Lad os se at komme i gang. Og jeg starter lige med at trække midten ud her. Så har vi så trukket det ud, og du kan se, den yderste farve er lilla. Og du kan se, at der i hvert fald er fem farveovergange. Og i den anden er det lidt mørkere grå her til at begynde med. Og der er også fem forskellige farver. Altså fem forskellige farver for hver garnnøgle. Nå, men vi fortsætter. Jeg udreder lige det her garn, så det er lidt nemmere, og vi kan komme i gang. Og lad os lige tage et kig på garnet. Du kan se, at der er forskellige små tråde inden for hver stykke garn. Og de er altså snudet sammen. Jeg tror, der er fem i hver. Jeg glæder mig også til at se farveovergangen. Men for at se det, skal vi jo først i gang. Her den mindste hæklenål, den er på 3 mm. Og det er altså den, jeg begynder med. Det føles virkelig godt. Og her laver jeg luftmasker. Og jeg synes, at hæklenålen fungerer virkelig fint med det her garn. Det fungerer altså virkelig godt. Ingen problemer. Nu har jeg så en hel masse luftmasker. Lad os se, hvad vi ellers kan lave med det her. Jeg springer altså tre masker over, og så slår jeg om og går ind i den fjerde maske fra hæklenålen. Og der laver jeg så en stangmaske. Jeg laver lige et par stangmasker til, bare for at se, hvordan det føles. Nå, nu er jeg så kommet til den tredje række, og jeg lavede en hel masse stangmasker, og her kan du se, hvordan det ser ud. Jeg synes, det ser flot ud, og det var meget nemt at arbejde med det her. Du kan vel også se her, at garnet det skinner. Jeg synes, det er meget flot. Lad mig lige prøve at zoome lidt ind. Lad mig lige prøve at vise jer en stangmaske her. Og her kan du skimte en farveovergang.
Det ligner altså en lille knude, og du kan se, at en af garntrådene ændrede farve. Og her kan du se, hvordan farveovergangen kommer til at se ud. Det ser jo virkelig fint ud. Og her kan du se de andre farver i den anden garnnøgle. Men her er det den gule, der kommer ind som den nye farveovergang. I den anden kan du se noget lyserødt og noget blåt. Og med den anden her, der har vi noget lilla og noget brunt. Og så noget orange og noget gult. Det er altså de næste par farver. Lad mig lige hive lidt mere ud. Nu er jeg så hævet de næste par farver ud, og så kan vi godt fortsætte. Du kan se, at vi kun lige er i begyndelsen af farveovergangen. Det bliver altså mere og mere gult. Det er altså en meget blid farveovergang, fordi det kun er en af trådene, der ændrer sig ad gangen. Nogle af delene, som du kan se her, der er det mere tydeligt. Men du kan se her, at det altså bliver mere og mere gult. Du kan også se det her i midten, hvor gult det er. Det er altså sådan, farveovergangen kommer til at se ud. Nå, men nu er vi så analyseret farven. Det er helt klart noget garn, jeg gerne vil bruge igen. Det vil virkelig være noget godt garn til f.eks. et halstørklæde, eller en vinterhat, eller et hvilket som helst andet projekt. Det kan da bruges til en kurv. Men brug helt klart kommentarsektionen og fortæl mig, hvad du synes, og også hvis du har nogle gode tips. Garnet er jo helt klart lidt tyndere, så du kan bruge det til lidt mere delikate, lidt finere projekter. Her har vi så de garnnolde, jeg brugte. Jeg håber, du virkelig godt kunne lide det her projekt. Husk at bruge kommentarsektionen, og skriv også, hvis der er nogle andre projekter, du gerne vil se her på siden. Tryk endelig på den røde subscribe-knap, hvis du gerne vil abonnere, og automatisk høre om vores andre projekter. Giv os en thumbs up, hvis du godt kunne lide det, og tryk på klokken øverst til højre for at få beskeder fra os. Og så håber jeg ellers, vi snart ses igen. Hej hej!